to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I dag har jeg fået besøg af en af landets bedste, mest kendte harmonikaspillere. Hans navn er Christian Rusbjerg. Velkommen til. Tak skal du have. Og Christian, jeg kalder dig en af landets bedste og en af landets kendteste. Og det kan jeg jo med god grund sige, for jeg har jo arbejdet med dig i gamle dage. Ja. Dengang du kom frem og lavede jo, eller du havde været frem inden da længe, men du lavede harmonikatræfferne, som vi jo sendte ud på blade dengang. Det blev nok nogle af de mest solgte harmonikablader nogensinde. Ja, det vil jeg i hvert fald i nyere tid. Jeg tør ikke svare på, hvordan hvis det gik i 60'erne og 50'erne. Der kunne måske godt være, der var nogle plader, der solgte bedre dengang, men i nyere tid tror jeg ikke, der er. Da du blev kontaktet af pladeselskabet dengang, om du var interesseret i at lave de her plader, hvad tænkte du da? Jamen, året før, at jeg blev kontaktet, der havde jeg lavet en plade sammen med Jesper, som jeg også udgav de der harmonikatræffer-plader med. Og der var vi sådan lidt nørde omkring musikken. Der var det sådan kun det mest fancy, noget ekvilibristisk harmonikamusik. Og det, som pladeselskabet så gerne ville lave en plade med. Det var det folkelige. Det var det folkelige. Det var alt det, man sådan ligesom sagde, at det hørte harmonikaen til. Altså den svenske Eva Taube for eksempel, og hvad der nu måtte være af den slags ting. Så det var selvfølgelig sådan lidt, det kan godt være, men vi skal ændre lidt stil. Men jeg blev selvfølgelig rigtig glad, fordi at en af grundene til, at de kontaktede mig, det var fordi, at Ib Grønbæk, som er gode venner med pladedirektørchefen på det tidspunkt, hans lydmand lavede lyd til et harmonikatræf op i Bindslev. Og det var sådan lidt den vej igennem, at anbefalingen kom, at der havde de ligesom oplevet Jesper og mig spille. Og det var vi jo selvfølgelig rigtig glade for, at der var et pladeselskab, som ligesom havde fundet interesse for os. Vi sendte så vores plade til den, og en uge efter, tror jeg, så sagde de, at vi skal lave en plade med jer. For jeg tror til starten med, der var det kun en forespørgsel, sådan ligesom for at finde ud af, hvordan det var ledes. Men vi havde svært ved at få armene ned, Jesper og jeg, og vi synes det var helt fantastisk. Og specielt også, når det var, at vi jo egentlig kun som amatørmusikere, som spillede på harmonikatræffer, måske lige til private fester og sådan nogle ting, blev kontaktet af et stort pladeselskab, som jo i princippet smed. Vi lavede en kontrakt på tre plader, som hver især kostede 1 million stykket. Altså det var sådan noget med 700.000 kroner i markedsføring, og måske 300.000 til at få lavet pladen i studier med studiemusikere osv. Og jeg tror, den plade, vi lavede dengang, den kostede 40.000 kroner. Så det var sådan helt... Det var en vanvittig investering i dine øjne. Det var surrealistisk for en harmonikaspiller. Og vi var i starten af 20'erne på det tidspunkt, så jeg tænkte, det er helt fantastisk det her. Og hvis vi tager det her med harmonikaen, det er jo ikke instrument, som unge mænd, sådan, i hvert fald ikke mainstream, går rundt og spiller på. Hvor opstår interessen for at spille på harmonika for dit vedkommende? Jeg kommer fra min bedstefar. Han har spillet harmonika al den tid, jeg kan huske, og gør det faktisk stadigvæk. Han har trukket mig med på harmonikatræf, eller det har været familieture, hvor der vi har været med, blandt andet op i Bindslev, hvor det var, at vi fik lavet den aftale i sin tid. Men vi kom med rundt på de der harmonikatræf, og så mødte jeg nogle andre unge mennesker, som også spillede harmonika. Så det var sådan ligesom det, at man fandt andre jævnaldrende, som gjorde det, så det var, at det ikke kun var, man kan sige, pensionistklubben, man skulle sidde og spille sammen med, fordi det er det jo lidt meget. Det er jo oftest dem, som sådan ligesom er færdig med, hvad ved jeg, at være på arbejde og så videre, at gået på pension måske, og så valgt at tage harmonikaen op igen. Måske nogen, der har spillet fra for unge dage. Så det bliver sådan lidt præget af den ældre generation. Men det var dejligt at møde nogen, som var jævnaldrende. Og så mødte jeg jo så Jesper også. Ja, og for lige at definere det her med Bindslev harmonikatræf, eller harmonikatræf i al almindelighed. Ja. Lige Bindslev, det er jo nærmest en campingplads, hvor alle render rundt med en harmonika og snakker harmonika og spiller harmonika, mens de måske drikker en lille en. Er det ikke noget af den stil, der er? Det er jo sådan rimelig specielt samfund, og man er der 2-3 dage, eller hvor længe er man? Ja, altså i Bindslev, der tror jeg, man er der. Der er man jo der en uge, faktisk. Okay. Og de fleste, de kommer jo måske oven i købet flere dage før, at det egentlig har fået lov til at åbne, men det drejer sig om alt det sociale, der er i det. Altså det er i princippet lidt ligesom, at man har aftalt med en masse andre mennesker, man kender. Nu tager vi på camping sammen. Og så er det så bare harmonikan, der har bragt en sammen. Og så
i weekenden, der har man jo så et sceneprogram, hvor det er, at man kommer og spiller. Det er jo så oftest de forskellige harmonikaklubber og amatørmusikere, som kommer og spiller der og hygger sig. Så det er lidt på det plan, men det gør det også folkeligt og sjovt osv. Så det var det, der var med til at bringe interessen til det. Og du møder så de her unge gutter her, der også kan lide at spille harmonika, for de er også blevet slæbt med af deres forældre, eller bedsteforældre, eller hvad det ellers kan være. Ja. Og der får du et sammenhold med dem. Du må have været ret alene i skolen til dagligt, når det kom til det at spille på harmonika. Nej, jeg tror ikke, jeg skulle have nogen piger på det i hvert fald. Det er helt sikkert. men jeg må nok indrømme, at til at starte med, da jeg spillede harmonika, der var det ikke sådan... jeg tror... Da jeg skulle skifte fra 7. til 8. klasse, der skulle skifte skole. Og der fortalte jeg faktisk min mor, der skulle komme den nye klasselærer på hjemmebesøg, så man ligesom kunne finde ud af, hvad det nu var for en, der skulle i skole der. Så sagde jeg til min mor, du må endelig ikke sige til hende, at jeg spiller harmonika. Det betød meget for mig på det tidspunkt. Ja, det var jeg var ikke stolt af det. Og det er måske nok også et spørgsmål om, at man vil ikke sættes i bås på en eller anden måde, fordi at, altså, jeg kan jo godt lide at spille fodbold, selvom det er, at jeg spiller på harmonika. Jeg kan godt lide at høre på rockmusik og popmusik og sådan nogle ting, selvom jeg spiller på harmonika. Men nogle gange så har folk, og måske specielt unge mennesker, en tendens til at sætte folk i en bås. Og jeg er lidt fordømmende måske. Ja, og det vil jeg gerne undgå. Men, ja. Men altså, selvfølgelig fandt de da ud af, at jeg spiller harmonika, og jeg tog da også harmonikaen med til nogle arrangementer, som foregik på skolen osv., med tiden, som jeg ligesom blev mere tryg ved situationen selv. Men det er også den anden vej rundt, ikke? Jo. De har først accepteret dig for den, du er, og du er en del af kammeratskabet. Ja. Så kan man bedre komme ind med harmonikaen frem for, hvis man kommer med den som det første, ikke? Det så kan der være noget den pose, du snakker, ja, altså, hvis man starter med at sige, at jeg spiller harmonika, så har man allerede fordømt som man. Ja, ja, det kan man sige. Ja. Men det må jeg så sige, at sidenhen, så har det faktisk været noget, som jeg... Altså, i dag er jeg jo enormt stolt af det, og jeg har fundet ud af, at jeg faktisk mange gange vinder lidt dobbelt på at sige, at jeg spiller harmonika. Så det er ikke, at du score på det, faktisk? Ja, det vil jeg ikke sige, at jo, det kan jeg nok godt. men det er sådan, at i dag så vinder man lidt dobbelt på det, fordi at mange folk kan gå hen og blive lidt overrasket over, at en harmonika kan lyde, som den kan, fordi der er jo meget mere end sømandsmusik, som man måske har en tendens til at sammenligne det med. Eller hvis man har en reference fra, hvad ved jeg, nogle folk, som måske sidder sådan lidt med stive fingre og prøver sig frem. Det lyder som regel ikke så godt, som hvis det er, at man ekvilibrerer på instrumentet. Det handler vel også meget om, hvilket instrument, fordi harmonika findes jo i alle brisklasser, og dem, du spiller på, hører i hvert fald ikke blandt de billige. Ja, altså, det skal faktisk siges, at de fleste af de harmonika, jeg har, det er nogen, som jeg enten har fået en rigtig god aftale med leverandør eller sponsering, eller så har jeg været heldig faktisk at skaffe nogen, købt dem brugt. Fordi hvis, altså den jeg spiller på allermest, hvis jeg skulle ud og skaffe en ny tilsvarende i dag, så ville den koste over 100.000 kroner. Så ja, det er et dyrt instrument, men... Kan man få forsikret så dyrt et instrument? Ja, ja, det er også nødvendigt, vil jeg sige. Og det koster vel også nogle... og forsikre sådan en dyrt instrument? Nej, det vil sige, at Dansk Musikerforbund har nogle ret gode instrumentforsikringer, så det er ikke fordi, at det er så slemt. Heldigvis har det aldrig nogensinde været nødvendigt, men jeg vil så også sige, at selvom jeg kunne få de penge for et instrument, hvis det gik i stykker, så er det jo et meget personligt instrument. Det er jo ikke bare en harmonika, ikke bare en harmonika. Der er meget forskel på, hvordan den føler sig på, hvordan den føler sig trygt på, og hvordan lyden den ligesom kommer frem. Det er måske lidt på samme måde, som hvis du havde en violin. Det er ikke alle violiner, der passer til en dygtig musiker, og omvendt. Så det er meget personligt. Så jeg kunne ikke bare gå ud og købe en ny harmonika for 100.000 kroner, og så tro, at det ville være det perfekte for mig. Hvad gjorde du til at starte op med? For jeg kan jo regne ud, en lille dreng i 7. og 8. klasse. Men mindre man har et rigtig godt job med at gå med aviser, så er der lang vej op til at købe så dyrt et instrument. Hvordan fik du dit første instrument? Var det en gave, du fik, eller var du bare du selv sammen til den og ude at købe en harmonika for en lidt lavere sum? Til at starte med, det var sådan, at der var en del små røde pianoharmonika i familien. Det var sådan, at min bedstefar havde den holdning, at hvis der var nogen af hans børn eller børnebørn, som havde lyst til at spille harmonika, så skulle jeg nok sørge for, at de havde instrumentet i hvert fald. Så der var
faktisk en del små røde harmonikaer rundt i familien, som jeg så startede med at spille på. Og jeg tror ikke, jeg har spillet mere end 3 måneder måske. Så blev vi enige om, at, eller rettere sagt mine bedsteforældre blev enige om, at nu skulle vi tage til Støvring, hvor der var en gammel harmonikaforhandler, som havde nogle harmonikaer. Der skulle vi lige tage op og kigge. Det var sådan en gang efter jul, tror jeg det var. Og vi kom hjem med en harmonika til 4.000 kroner, som det var, de havde købt til mig. Og mine forældre, de mente, det var totalt hul i hovedet, altså det kunne ikke passe. Og der gik måske en måned eller to, så havde jeg droppet den tanke, ikke også? Men heldigvis så holdt det ved. Så hvordan så dine forældre på harmonikaspillet, og det drømte du om at skulle gå ind og blive professionel? Nu er du professionel i dag, og har lige været i mange år. Men ja. Dengang som ung mand, så har det vel ikke været noget, dine forældre mente, at det var en god idé at skulle leve af at spille harmonika, at du skulle have en fast uddannelse? Eller jo, jo. Så, ja. Altså, jeg vil sige, at jeg tror ikke, de har set det som en eller anden risiko for, at jeg skulle til at leve af det eller sådan noget. Men jeg kan huske, jeg tror til en klassefest, altså sådan en reunion-ting på min folkeskole, der stod der noget om, man skulle skrive om, hvad det var, man regnede med at ville blive, når det var, man blev voksen. Og der tror jeg, jeg havde skrevet lastbilchauffør, fordi min far var lastbilchauffør, og jeg havde skrevet handelsmand, det var også med, at jeg skulle have handlet og så videre, og så musiker. Og jeg fik faktisk en uddannelse på handelsskolen, og er uddannet noget, der hedder engroshandelsassistent, og har arbejdet meget med salg af IT-udstyr, altså nogle ting. Så det var sådan ligesom det, jeg også regnede med, at jeg skulle komme til at leve af. Men harmonikaen har altid været, og det har altid været en interesse, og det sidste almindelige lønmodtager arbejde, jeg har haft, det var på et tidspunkt, hvor jeg arbejdede ved Vestas. Og på det tidspunkt, der havde jeg været igennem, jeg tror, det var 4 fyringsrunder, inden det var, det blev min tur. Så jeg synes egentlig, at der var ikke noget sikkert i at have et almindeligt fast arbejde mere. Og da det så også blev min tur, så på det tidspunkt, der spillede jeg meget sammen med Dresinebanden. Og der var vind i sejlene hos dem, og jeg kom til at spille rigtig meget med dem. Og så tænkte jeg, hvad nu, tager jeg simpelthen chancen. Det er så 7,5 år siden nu, at nu skal jeg leve af det. Og så blev det sådan ligesom min retning derfra. Og jeg må indrømme, at smil, det blev meget større hos mig. Og altså, jeg begyndte at leve mit liv på en anden måde. Også fordi det må være dejligt, uanset hvad ens hobby må være. Så er det jo dejligt, at man kan leve af sin hobby, ikke? Jo, det kan også være skræmmende nogle gange. Og jeg må også indrømme, at min frygt var lidt, at jeg ville blive træt af min hobby. Hvis det var, det blev en hård chance og sådan nogle ting. Men der har jeg så gjort, altså jeg har aldrig nogensinde, eller jeg er ikke mere i hvert fald kredsen med, hvad det er, jeg spiller. Det var jeg måske mere, da jeg var ung. Men i dag, der elsker jeg at spille al slags musik, bare det kan spilles på min harmonika. Og det er vel også det, der gør, at du stadig kan have glæden ved det, fordi at du får nye udfordringer, fordi du netop spiller i, ja, næsten er det 10 bands, du spiller i, forskellige bands i dag, ikke? Ja. Konstellationer af forskellige art, hvor du ikke engang bare er sådan sømandsmusik, det er jo Delmer, i en meget, meget bred vifte af musik. Næsten så bred, som jeg kan finde det til, ja. Hvad er det, der gør, at du i dag er i stand til at leve af det? For det er der mange musikere, der ikke er. Punkt 1 har du selvfølgelig valgt at fokusere på harmonikaen. Jeg ved ikke, har du nogensinde spillet på andre instrumenter end harmonikaen? Jeg spillede lidt på elbas på et tidspunkt. Men det var faktisk så var det, fordi jeg skulle lære min far at spille på bas. Han kunne godt tænke sig at lære at spille bas. Og så tænkte jeg, så kunne det godt være, så skulle jeg lige finde ud af, hvordan det hele hang sammen. Jeg begyndte faktisk at spille lidt med nogle harmonikaspillere på, sådan, på harmonikatræf, fordi at normalt, hvis der bare sidder 25 harmonikaer, og så ikke noget backing overhovedet, så bliver det noget tomt. Og så spillede jeg bas til det, men jeg må indrømme, at jeg mistede interessen for det igen. Det var harmonikaen, der var det stærkeste. Men det har været sådan et spørgsmål om at sige, at det har været sådan udviklingen, der bare kommer af sig selv. Altså, du bliver opdaget ved en tilfældighed, i parentes, ja. Får en pladekontrakt, hvor man laver faktisk 1 million pladekontrakt, ja, på 3 forskellige album, som I laver, og som jo bliver store succeser alle sammen. Bestemt, ja. Vi og i dag har du lavet, hvor mange plader efterhånden? 6, 7, 8 stykker eller sådan en stil? Altså, med eget navn vil jeg sige, der er der 10, men jeg har medvirket på yderligere, ja, mindst 30 udgivelser derudover, som studiemusiker eller som solist på nogle få udgivelser og så videre. Så og det har jo været alt lige fra at spille til at starte med de første vi lavede uden for
det der eget navn, Harmonika Træf og så videre, det var med Dresinebanden, hvor også et samarbejde startede med dem. Men derudover så har jeg spillet med på rockplader, jeg har spillet med på popplader, Birthe Kjær har jeg spillet sammen med, jeg har spillet sammen med, Dario, faktisk på en Gustav Winkler, tributeplade og så videre. Men det var selvfølgelig også fordi, at jeg kom ind under pladeselskabet, så Søren Bundgaard, som var producer på det tidspunkt, han valgte jo så også at bruge mig til nogle ting, hvor det var, han synes, harmonikaen kunne være interessant. Det er også netværk igen, der spiller ind, der gør det. Og det er jo derfor, det er jo lidt specielt, det jeg ville have sagt før egentlig, at du jo har været i stand til at leve af det som fuldtidsmusiker ved at spille på et instrument, der faktisk er en lille smule sjældent i dansk musik, og måske i deltaget i musik i hele verden som sådan, når man tænker på, hvor mange guitarister, der render rundt. Det kan jo selvfølgelig være en fordel, at du er unik på det instrument, og du samtidig også hører blandt de bedste her, ikke kun i Danmark, men måske i hele verden. Jeg skulle lige sige, jeg tror, det var sværere for mig at leve af at spille på guitar. Der er, som sagt, der er så mange andre, der er virkelig dygtige til det. Ikke fordi der ikke også er dygtige harmonikaspillere i Danmark, for det er der faktisk. Der er rigtig mange dygtige. Men det er ikke nogen, som er villige til at tage det spring, som det er, jeg har taget. Og måske nok også lidt mere kredsen med, hvad det er, de skal spille. Så jo, det gør da helt klart noget, at jeg har haft et rigtig godt netværk. Jeg har fået startet rigtig godt ud med at spille med de rigtige folk og kende de rigtige folk, som ligesom har kunne trække mig i den ene eller anden retning. Og jeg har stort set altid haft ja-hatten på, når det er, det er kommet til forskellige musik. Men det er så også, altså, når jeg tænker tilbage på de forskellige ting, som jeg har oplevet som harmonikaspiller, jamen, så er det faktisk tilfældigheder, der har gjort hver gang, at jeg er kommet til at spille med nogle nye folk. Om så det er at spille fast i Mariahaven, som jeg gør, hver eneste sommer. Og Mariehaven, altså bare lige for at definere det, det er ikke alle, der ser det, men så er det jo Helge Engelbrecht og Neighbors, der jo har dernede fra hans bopæl, hvor han laver den her fantastiske udendørsscene. Ja. Om det er der, hvor jeg spiller med et orkester, der hedder Maries Festivalbane, som vi har lavet specielt til det sted, som så også begynder at optræde alle mulige andre steder. Eller om det er at spille sammen med Peter Vest, som jeg spiller rigtig meget med. Ja. Inden vi går videre på den, så vil jeg faktisk gerne lige gå lidt tilbage, fordi du springer sådan set, eller du bliver fyret fra Vestas i endnu en fyringsrunde, som dirigent for her mange af, og kaster dig over musikken fuldtids. Du har et godt job med Dresinebanden, men der sker der jo desværre også noget ret kedeligt efter kort tid, da du har spillet med dem, fordi der går... Andreas, han er jo syg, og går hen og dør kræft. Og det er, hvad det er, det er 5 år siden, tror jeg, det er. Og man kan sige, vi har faktisk rigtig meget at lave på det tidspunkt. Der. Vi når faktisk at indspille en plade, som vi aldrig nogensinde kommer ud og optræder med. Men vi går jo sådan set fra at have en mere eller mindre fyldt kalender for resten af året. Han dør i, hvad er det, maj, juni måned. Og så skal jeg stort set slet alt, hvad jeg har i min kalender. Og det må have været noget af, altså det er selvfølgelig det er meget trist at miste Andreas, som jo var en fantastisk menneske. Det er en ting, fordi at Andreas han var en fantastisk person. Jeg kunne rigtig godt lide at spille både med ham og Inge Marie og Harry, som jeg også spillede i orkester, som vi spillede på Elbas. Det var rigtig hyggeligt, og de var rigtig gode til, at jeg lærte rigtig meget ved at spille sammen med dem. Jeg tror også, jeg blev sat lidt på plads en gang imellem. Det tror jeg måske nok var sundt nok for mig. Men med alt det der, det forsvandt jo lige pludselig. Og det var lidt mærkeligt. Så lærer man jo virkelig at... Hvad gør du i den situation? En hel kalender bliver reelt set bare lige få en streg hen over det job, det er sådan noget, det job, det er sådan noget. Og man skal altså betale sin husleje til den første stadigvæk. Det er jo ikke sådan, man får henstand. Hvad gjorde du i den situation? Jamen, jeg havde en dyr bil på et tidspunkt, som jeg solgte. Og så købte jeg en billigere en, og for de penge, som det var, at jeg fik ud af det, det var faktisk det, jeg betalte min husleje for og levede for i lang tid. Samtidig med det, så tænkte jeg, at nu var jeg ligesom nødt til at sadle om og gøre noget andet. Så jeg valgte faktisk at søge ind på Musikkonservatoriet i Odense, på folkemusiklinje, som jeg kom ind på. Og samtidig med det, så har jeg jo hele tiden haft føler ude alle mulige forskellige steder, med hvor jeg kunne komme til at spille, hvem jeg kunne komme til at spille sammen med. For jeg havde nok lidt lagt alle æg i samme kurv ved Dresinebanden, hvilket var en fejl. At jeg i hvert fald ikke tænkte ud over. Det har du så lært af. Nu har du kommet til at sige, nu har jeg jo rigeligt med orkester, jeg spiller i. Og det er jo også en form for sikkerhed. Men jeg valgte jo at sådan have trådet ud alle mulige forskellige steder, og der mødte jeg jo så blandt andet også Helge Engelbrecht,
som spurgte efter, om jeg kunne være interesseret i at komme til Mariehaven og spille, fordi han skulle lige bruge noget. Og så havde jeg sådan en violinist med, som jeg kendte fra noget folkemusik. Og det var så det, der faktisk startede Maries festivalbands. Sidenhen så kom jeg til, jeg var med til nogle festivaler og så videre, hvor jeg så sad og jammede med nogle musikere. Og der kom jeg til at spille sammen med en klarinettist, som faktisk spillede i et Tyrolorkester, som spurgte efter, om jeg ikke kunne tænke mig at være med i det. En af de bedste Tyrolorkester i Danmark. Tyrolerband, Tyrolerband, ja. Ja. Med Benny Rasmussen som kapelmester. Ja. Ja. Og du ved, der blev alle mulige forskellige ting, der kom ind. Og hvornår løber du så ind i Peter West? For det er jo reelt set ikke i starten et dødsfald, der spiller ind, men i hvert fald Torgild går ind og bliver syg. Ja, men altså... Og Peter, han skal til at kigge sig om efter nogen, der kan tage med ud og spille også, ikke? Er det altså, ikke sådan der? Faktisk så møder jeg Peter West første gang sammen med Dresinebanden, hvor det er, vi spiller på Bornholm. Han havde spillested derovre i Rønne på et tidspunkt. Der er det jo sådan med Peter West, der er der fest og farver og sådan nogle ting. En ting er, at vi spiller nogle koncerter på spillestedet, men så er det også... Bagved sidder der selvfølgelig fadøvelsesanlæg, og vi står og spiller og hygger os og alt sådan nogle ting. Så vi får en god snak om musik og så videre, og han har... Peter snakker om, det kunne da være meget sjovt at bruge en harmonika på et tidspunkt. På det tidspunkt er Torkild så ikke blevet syg og sådan nogle ting. Okay. Men faktisk den sidste koncert, som Dresinebanden spiller, det er på Vesthuset i Sorø, hvor det er... Peters spillested. Peters spillested. Og der snakker han mere om, at der er Torkild stille og roligt ved at skrænde lidt. Og kunne måske godt finde på at bruge en harmonikaspiller. Og jeg kommer til hans spillested, jeg tror om efteråret, hvor jeg har fået lavet et job sammen med Jens Peter. En af dem, som jeg også har lavet harmonikatræffer. Han efterfulgte Jesper. Han efterfulgte nemlig Jesper. Han, man kan sige, han overtog lidt hans plads. Så vi var i Sorø der at spille, hvor så at Peter han så mere konkret siger, at jeg skal bruge en harmonikaspiller til ligesom at hjælpe mig nu her, fordi Torgild kan ikke være med på så meget mere. Så det begynder ligesom vores samarbejde. Så der er mange ting, der starter stille og roligt, ulmer, ikke også? Og det er jo ikke noget, der bare går lige på hårdt fra start af. Det er jo noget, der sådan ligesom skal lige føle hinanden anden og sådan nogle ting. Og nu bare lige for at tage dem i en opremsning. Vi har jo desværre kun en halv times udsendelse, hvis vi skulle tale omkring alle sammen. Men du har Peter West, du spiller med. Du spiller med Tyrolerband. Du tager ud med harmonikaen selv og også sammen med andre. Og hvad mere render du rundt og laver af tostreger? Jamen så lige, hvis vi skal have noget af det lokale, så spiller jeg sammen med en virkelig dygtig mundharpespiller, som hedder Jakob Vendt, som kommer her fra Randers. Og ham har jeg flere forskellige konstellationer med. Noget hedder Rusbjerg Vents, noget der hedder Christian Rusbjerg Trio, hvor der vi har en percussionist trommeslager med, og vi har et orkester, der hedder Mademoiselle de Paris, hvor det er sådan lidt med Edith Piaf-sange osv., hvor det er Jakobs kæreste, Karoline, der synger der. Derudover så spiller jeg i to forskellige gypsy jazz orkester, som har til huse ved Aarhus. Og det er sådan gypsy lidt, jazz? Ja, det er Django Reynard, hvis det er. Det siger der noget. Gitarristen fra Frankrig, som var med til at revolutionere jazz og musette harmonika sammen. Det blev sådan en hot jazz, som man havde i 20'erne og 30'erne. Den slags musik spiller jeg. Jeg har lige begyndt et nyt orkester, der hedder Den Lille Café, hvor det er... lidt gårdsangervise, det er lidt liv og vel, det er viser folkemusik af forskellige art, og der er Maries Festivalband, som spiller i Mariehaven primært, men også andre steder. Så spiller jeg et tangoorkester, som spiller argentinsk tango, og så er selvfølgelig med Jens Peter, som jeg spiller stadigvæk med, og hvad har vi mere? Jeg er sikker på, at jeg har glemt et eller andet. Og det er, altså, men det er jo mange, der også er mange konstellationer. Meget. Hvordan koordinerer du alle de her jobs, der må vælge ind? Fordi du kan jo vel godt ende ud i, at der er fire bands, der er brug for dig samme dag. Det kan man godt risikere, og min regel er først til mølle. Hvilket kan være til stor irritation for både Tyrolerband og Peter West. Så har Peter heldigvis en afløser på violinen, han kan galde efter, ikke? Peter, han vil nok kunne finde en afløser, og det vil Tyrolerband også, men det er jo altid rart at spille med de samme musikere, fordi hver gang du har en anden en med, så bliver det lidt noget... så skal man lidt have opmærksomhed på den person, i stedet for bare at kan stole på det hele køre. Så der er selvfølgelig nogle ting, der kan være problematisk, men det er jo nødt til at køre først til mølle. Også fordi, altså, jeg lever af det. Det er ikke bare min hobby.
Hvis jeg havde et job ved siden af, så kunne jeg jo sige, at jeg ved, de her måneder, de er fuldstændig reserveret til, hvis det nu er Tiroler Band eller Peter Vest eller Maries Festival Band skal lave noget. Men sådan kan jeg bare ikke, sådan kan jeg ikke leve. Det er det. Og du skal vel også øve hver dag. Nu er det jo et enormt repertoire, du har med at gøre det her, men formodentlig på samme måde som mange andre, både guitarister og pianister. Nu er jeg selv gift med en guitarist, og hun skal spille hver dag for at holde fingrene i orden, så at sige. Ja. Sådan er det vel også med harmonika. Den skal vel også røres hver dag? Ja, det burde det nok, men jeg må sige, at jeg er enormt doven, når det kommer dertil. Jeg øver, når jeg har noget at øve op til. Men jeg gør ikke rigtig noget for at holde det ved lige. Altså teknik og sådan nogle ting, sådan til hverdag. Det gør jeg ikke, men tager betragtning af, hvor meget jeg så spiller rundt omkring, så holder jeg det jo lidt ved lige på jobsen alligevel. Så jeg må sige, at jeg har været indtil nu i hvert fald ret heldig med, at mine fingre de opfører sig ordentligt. De kan finde ud af at spille det, jeg gerne vil spille, og holder sig i form. Og så har jeg også heldigvis en rolle i mange orkester, hvor det er, at jeg spiller meget frit. At jeg improviserer, at jeg kan få lov til at lege, hvilket jo passer mig rigtig godt. Hvis det var, at mit job var, at jeg hver gang, jeg skulle ud og spille, fik et nyt partitur med noget musik på, så ville jeg stå med håret i postkassen. Det kunne være mere anstrengende, så at sige. Jamen, altså, jeg er ikke så stærk til at læse noder. Altså, jeg kan det godt, men jeg er stærk på mit øre. Du skal have lov til at være kreativ. Det handler om. Ja. Christian, vi skal snart til at slutte, men jeg skal lige spørge dig om en ting. Bliver der tid til at lave andet end spille harmonika i dit liv? Hvad har du hobbies? Har du et eller andet fodbold, du spiller stadigvæk, eller andre ting, du går ud og gør, når du sådan skal slappe af? Jeg er begyndt at træne en del. Så dyrker fitness og løber, og så spiller jeg squash en gang imellem med en musikerven. Og ellers det, så, jamen, altså, så nyder jeg, at jeg er bilentusiast ud over alle grænser. Så jeg elsker at glo på biler, og jeg vil ønske, at jeg havde råd til at køre i dem også. Og selvfølgelig lytter til musik og så videre. Så er jeg også lidt af en computernørd, vil jeg sige. Jeg elsker at rode med gadgets og sådan nogle ting. Så det er sådan lidt det, jeg får tiden til at gå med derudover. Og så er der jo selvfølgelig en chance for en gang imellem, hvis det er kalenderen tillader det, at jeg kan få lov til at bruge tid sammen med venner og familie. Fantastisk. Christian, tak fordi du kom ind og fortalte din spændende historie. Jamen, tak fordi jeg måtte. Og dermed er vi nået frem til vejs ende af Welcome to My World i denne her uge. Jeg håber at se jer alle sammen igen i næste uge. Tak fordi I kiggede med. Welcome to my world. Won't you come on in? Some miracles I guess still happen now and then. Step into my heart and leave your cares behind. Welcome to my world. Built with you in mind. Knock and the door will open. Seek and you will find.